Trin 2 af de 6 trin til god coaching hedder, hvad forhindrer dig? Og det er simpelthen noget, som vi glemmer at tænke over. Jeg har coachet i rigtig mange virksomheder og rigtig mange mennesker. Og det, som vi ofte glemmer, er at lige stoppe op og reflektere over, hvorfor hele verden har ikke handlet på mit mål? Hvorfor har jeg ikke gjort noget ved det her, der er vigtigt for mig? Hvorfor har jeg ikke taget de skridt hen imod det, jeg gerne vil, eller det, vi gerne vil hvis det er en virksomhed? Og grunden til det er, at det er meget mere attraktivt at kigge på, hvor vi vil hen, og så lave en plan. Fordi det her med at kigge på forhindringerne, er jo mere komplekst, kan være mere smertefuldt, kan være en større udfordring, alt efter om det er personligt, eller om det er arbejdsmæssigt. Så det er vigtigt at kigge på dine forhindringer for at nå dine mål. Og de tre typiske kategorier, der forhindrer dig, er dine overbevisninger, dine historier og dine mønstre. Dine overbevisninger er det, du fortæller dig selv. Og du fortæller jo dig selv rigtig meget hver eneste dag. Og de her fortællinger, de ligger og, som kommer som overbevisninger, de ligger og stopper dig, fordi det er nogen, du har med dig. Det er nogen, du har lært at leve efter. Og, men i virkeligheden har du måske ikke helt været vågen over for, om det er det, du også gerne vil leve efter. Hvorfor? Fordi vi som børn og unge mennesker bliver skabt og formet af vores omgivelser, af vores subkultur, af vores uddannelse, af vores arbejdspladser, af vores familie. Og det er mere eller mindre bevidst, men vi danner altså en masse overbevisninger om livet, om os selv, om andre mennesker om verden, som gør, at de bliver nærmest en del af vores hud, om man så må sige. De er så integrerede, og de er så meget på overlevelsesplan, at vi ikke engang ved, at vi har dem. Lad mig give dig et eksempel. Jeg er opvokset i en familie, hvor der ikke blev taget så meget ansvar, som jeg havde brug for, der blev taget. Jeg havde en stedfar, der havde et misbrugsproblem, og en mor, der havde svært ved at håndtere det. Og det fyldte rigtig meget i det hjem. Og det vil sige, at jeg oprettede ubevidst en indre overlevelsesstrategi i form af en række overbevisninger, som fortalte mig, at det var bedst, at jeg tog ansvar. Så hvor ansvar kunne tages, tog jeg det. Og du har hundredvis af den her slags overlevelsesstrategier. Jeg havde en klient for ikke så længe siden, en mand, som var opvokset i et hjem, hvor han var adopteret, og han havde en taget overbevisning med sig om, at han ikke rigtig var elsket, fordi der var jo nogen, der havde efterladt ham. Så selvom det ikke var det, der faktisk var sket, fordi han var ret elsket, altså det fortalte han mig selv, var meget, meget elsket, men han havde stadigvæk en overbevisning, fordi det stammede fra det her traume, fra han var helt, helt lille, da han var blevet afleveret af sine forældre til at blive adopteret af sine nuværende forældre. Så han havde levet hele sit liv og været sikker på, at nu bliver han snart afvist, uden at det var bevidst. Og du har også en række, ligesom de her eksempler, overlevelsesstrategier, som du lever efter, som er ubevidste. Og det er overbevisninger. Med overbevisninger mener jeg, at det er bare noget, du tror, grund til at gøre sådan her. Det er fordi, det er de briller, du kigger igennem. Men det er ikke nødvendigvis sandt. Det er blot tanker. Og noget af det fineste, du kan gøre for dig selv, er at finde ud af, hvilke overbevisninger du har, som stopper dig i at være den, du gerne vil være. Og det gør du ved at kigge på dit mål, som du lige har defineret i trin 1, og så skriv ned om et øjeblik, når jeg er færdig med den her del af videoen, hvad der forhindrer det mål. Skriv alt ned, hvad du overhovedet kommer i tanke om. Det næste, du skal kigge efter, er, at de her overbevisninger, altså de i kategori nummer 2, nemlig dine historier, de samler sig og bliver til historier. Det vil sige narrativer, fortællinger. De ikke bare kommer ind som sådan enkeltstående overbevisninger, jeg er ikke god nok, jeg er bange for at blive afvist, jeg skal tage ansvaret. Pludselig så får vi lavet en hel persona, en hel historie omkring de overlevelsesstrategier, vi har. Lyder det bekendt? Det tror jeg, så de tænker lidt dybere over det. Jeg havde en klient på et tidspunkt, han var leder i et større firma, og han havde en overbevisning om, at konflikt var farligt, og der havde han lavet en historie om, at han skulle gøre alt, som handlede om, at han skulle gøre alt, hvad han overhovedet kunne. Han havde lavet en hel persona. Han var den udglattende person. Han var den, der altid sørgede for, at alting var håndteret, inden det kom til konflikt. Så han havde altså en hel historie baseret på sin overbevisning om, at konflikter var farlige, og han var dårlig menneske, hvis han ikke forhindrede dem.
Tror du, det forhindrede ham i hans ledergerning? Ja, fordi konflikt er uundgåelig, og selvfølgelig har han brug for at være mere bekvem med det at tage en konflikt. Så nummer to, kig på dine overbevisninger og mærk ind i, hvilke historier har du? Hvilke overbevisninger har hægtet sig sammen som perler på en snor, så de er blevet til en historie om dit mål? Om jeg kan ikke handle på mit mål, fordi mennesker som mig og i min familie, og jeg er også for ung, og hvis jeg nu havde været ældre, og hvis jeg var født et andet sted, og vi havde heller ikke penge, og jeg havde ikke uddannelsen, og jeg er ikke god nok, og det er også fordi jeg er i min familie, og så det er slet ikke sagt sådan, altså for at sige noget dårligt om det. Det er sagt i allerstørste ydmyghed og empati, at når du bliver bekendt med dine historier, så kan du ændre dem. Og så er der måske nogle af dig, der tænker, kan man det bare sådan? Det kommer vi lige tilbage til. Det kan man. Det har jeg set virkelig mange gange, og jeg har arbejdet med mennesker og teams og virksomheder de sidste 25 år. Så ja, det kan du. Og du kan gøre det på mange måder, og i dag vil jeg dele en af dem med dig lidt senere i dag. Eller lidt senere i forløbet her. Så, den tredje ting, der forhindrer dig, er simpelthen dine mønstre. Et andet ord for mønstre kan være dine vaner. Dine vaner, som er noget, du bare gør på automatik. Du kommer til at undskylde for dig selv. Du siger ikke tingene direkte. Du kommunikerer for overfladet, så man forstår ikke, hvad det er, du vil. Du får ikke sagt, hvad du vil. Du gemmer dig. Du fylder. Du larmer. Du gør det hele lidt sjovt. Du tager det alt sammen alt for alvorligt. Du er totalt detaljeorienteret eller perfektionist. Du er helt sådan big picture og alt for generelt. Du har en række mønstre, som forhindrer dine mål. Bare det, at du ikke får handlet det, der er vigtigt for dig, fordi alle andre kommer før dig, og du er allerede nederst på den der to-do-liste af at handle på det mål, der er vigtigt for dig. Eller du putter alt det, der skal fixes først, eller du ved, det kunne være mig, jeg kommer lige til at tænke på, det er noget meget, jeg gør, så der er alt muligt, der skal ordnes, og så kommer jeg til mit mål hen ad vejen, måske. Og det kan også være, at du hele tiden skaber drama, for det har du været vant til hjemmefra eller et andet sted fra, så der er hele tiden en drama, der fylder, så du kan aldrig rigtig ligesom komme i mål. Eller hvad det nu end måtte være. Du har nogle vaner, noget du gør igen og igen, og jeg ved, du ved, hvad jeg mener, hvis du er ærlig over for dig selv. Nogle ting, som du godt ved er en vane. Du udskyder altid noget, der er svært. Det kan være at ringe til banken, eller snakke med svigermor om det, der skete i søndag, som ikke var så rart, eller hvad det nu end er at sige til chefen, hvad du virkelig tænker. Du udskyder det, fordi det er ubekvemt, og det er en vane, for eksempel. Så vi kender godt vores vaner. Så altså, her i trin 2, der er det vigtigt, at du tænker over dine forhindringer, tænker over dine overbevisninger, dine historier og dine mønstre. Fordi for at kunne bryde med dit nuværende mønster, så er det altså vigtigt at kende dine forhindringer. Før du kan bryde mønstret nede i trin 4, så skal du kende dine historier, dine overbevisninger og dine vaner, mønstre, din selvsaboterende adfærd. Yes. Så, nogle spørgsmål, du kan stille dig selv er, hvad forhindrer dig i trin 2? Så brainstorm. Tag en pen og skriv bare ned. Det, der forhindrer mig i at skrive min bog er, det, der forhindrer mig i at få en bedre relation til den og den er. Det, der forhindrer mig i at skifte job og ture at gøre det er. Det, der forhindrer mig i at simplificere mit liv, eller gå efter drømmen, eller flytte til Japan, eller hvad nu end måtte være, er. Så skriv alt sammen ned. Brainstorm, det betyder, spørg dig selv, hvad ellers, eller din klient, hvad ellers? Ikke spørg ellers andet, eller er der mere, fordi så lukker du for brainstormen. Så bliver du med at spørge, hvad ellers? Med et åbent hjerte og nærvær og venlighed. Så spørg dig selv, hvad er årsagen til, at den her forhindring stopper dig? Hvad er det, du tror på, der gør dig svært at slippe forhindringen? Og lav eventuelt det her til en skriveøvelse. Hvad er årsagen til, at forhindringen stopper? Hvad er det, du tror på, som gør det svært at slippe forhindringen? Hvad forsøger du at undgå eller opnå ved at holde fast i din forhindring? Hvad er det, du forsøger at opnå ved at blive ved med at tro på det her? Og lad mig lige putte det på forklarende ord for det. Når vi har en adfærd, som vi bliver ved med at gøre, så er det fordi, den på en eller anden måde gør os tryg. Så selvom den ikke virker konstruktiv eller sund eller nærende, så er den det for dig, fordi den gør dig tryg. Så det vil sige, lad os sige, at du taler ikke særlig pænt til andre, eller du taler dårligt om andre, eller du kommer til at tale ned til andre, alle de her ting, vi kan komme til, alt muligt andet, vi kan komme til som mennesker. Det gør du, fordi det holder dig tryg. Og det er derfor, du vil ved med at gøre det. Så prøv en gang at blive klar over, hvad det er ved din forhindring, der gør dig tryg, fordi så kan du slippe den. Og
prøv også at finde ud af, hvad du prøver at opnå. Altså både undgå utrygheden og opnå trygheden. Spørg dig også selv om begge. Hvad er du bange for at miste? Det er lidt i samme boldgade. Altså, hvad er du bange for at miste, hvis du slipper? For eksempel, det kunne være mig. Hver gang jeg har skulle udvide min forretning, så har jeg været bange for at miste det, jeg havde. Fordi det var jo trygt, og det kunne jeg kontrollere, og det var sådan i min komfortzone. Og lige uden for komfortzonen ligger discomfort, eller der, hvor du ikke er komfortabel, og lige over den ligger panik. Så når vi bevæger panikzonen, så når vi bevæger os op i ikke komfortabelt, så er vi tæt på panik, og derfor kan det være svært at handle. Så jeg har masser af gange prøvet at ramme den der zone, hvor det, jeg har været bange for at miste, var det, jeg havde. Og derfor så har jeg ikke sluppet forhindringen, fordi jeg holdt mig selv tryg og i kontrol. Så hvilke forhindringer beholder du, fordi du er bange for at miste et eller andet? Og så til sidst spørg også dig selv om, hvilken af de her forhindringer, du har skrevet ned, kig på dem alle sammen, skim dem lige, når du skriver dem ned om lidt, når det bliver til mig mere. Hvad for en følelse er den største? Og hvad for en følelse er den vigtigste? Altså, oftest så har jeg set et mønster igennem mine mange, mange tusind coaching-situationer, at den vigtigste og største forhindring er den, du nævner sidst, eller skriver ned sidst. Sjovt nok. Det er fordi, du skal lige lidt længere ind, lidt længere tættere på dig selv, før du rigtig kan mærke, hvad er det egentlig, der forhindrer mig. Så vær grundig, når du brainstormer, og kig også i de nederste, når du mærker efter, hvad er det i virkeligheden, der stopper mig. Et eksempel kunne være, at du har en forhindring, der hedder, jeg har ikke råd til at starte op som selvstændig, som nummer et. Jeg egner mig ikke til det selvstændige liv, og der er for mange konkurrenter til, at jeg kan klare mig. Årsagen kunne være forhindringer igen på historieniveau. Jeg er ikke klog nok, jeg er ikke god nok, jeg er ikke stærk nok, osv. Så det var bare et eksempel på en afklaring i forhindringer. Stil dig selv de her spørgsmål. Brug lidt tid på at skrive dem ned og reflektere over dem. Sig dem højt for dig selv, eller del det med en ven, eller hvis du coacher en anden, så få dem til at sige det højt. Og reflektér, lad det lige lande. Lad det lige, okay, her havde du dit mål, hvad det nu end var, du skrev ned i trin 1. Nu lige lad kig på de her forhindringer, for det der guldet er begravet. Når du kender dine forhindringer, kan du slippe dem. Hvilke overbevisninger har du, hvilke historier har du, og hvilke saboterende mønstre har du? Trin 2 i de 6 trin til stjernecoaching.